Ja, ja. Rent bortset fra det ene og med henblik på det andet, så kører de jo meget godt. Ja, jeg har også kørt som taxichauffør før i tiden. Nå, men lad os nu høre, om de kan noget af teorien. Af hvad? Af teorien. Ved I ikke, der er noget, der hedder teori? Nå, teori? Jo, det kender jeg godt. Det håber jeg også, det gør, ja. Det er nemlig noget af det allervigtigste. Hvad er det første, man skal se efter, når man skal ud og køre? Om vognen er der. De skal først se efter, om bremser, lygter og styretøj er i orden. Må jeg så høre? Ja, jeg skal først se efter, om bremserne flygter og styretøjet er i orden. Hvad er det for noget sludder? Ja. Hvorledes skal de forholde den, hvis de kører op i et foranholdende køretøj? Jeg kører ned igen. Må jeg få et fornuftigt svar? Hvorledes skal de forholde den, hvis de kører op i et foranholdende køretøj? Jamen, det gør jeg aldrig. Hvad skal de gøre, hvis de gør det? Se at komme væk, inden politiet kommer. Nå, det skal de. Hvad vil de gøre, når der foran dem er ridende, hvis hestet viser tegn til ængstelse? Ja, så vil støde lidt i hornet, bat, og så springer de til sider. Eller også vil jeg give brughesten et stykke sukker, hvis altså, at jeg har noget. Vil de så ikke sige mig, hvorfor skal man køre særligt forsigtigt forbi et gadekryds? Skal man det? Ja, det skal man. Og hvorfor skal man det? Jo, for der kan stå en betjent. Det kan der, ja. Og hvorfor tror de, at betjentene hovedsageligt står ved et gadekryds? Jo, det er fordi, at der er flest rapporter. De har vist ikke læst mig af på teorien, hva'? Jo, jeg render kigge flere steder. Jeg har ikke besvaret et eneste spørgsmål rigtigt endnu. Nej, men der er vel også mange endnu. Hvad skal de særlige agtage, når der fyldes olie på motoren? At jeg får, hvad jeg har betalt. Det var også forkert. Ja. Og hvad skal de foretage dem, når de skal stanse? Skal jeg stanse? Skal jeg stoppe? Ja, og hvordan stopper de? Ikke godt. Det gør min kone. Hun stopper alle mine sokker. De er jo komplet umulige, mand. Hvorfor er vognen forsynet med en gearkasse? Jo, for ellers dur den ikke. Hvad er koblingen? Koblingen, jo, se, det er en dobbedit, som er der sidder ved siden af speederen. Og hvad er speederen? Det er bare sådan en lille dimselas til at stå på. De er jo forfærdelige her med at gøre, mand. Hvor hurtigt skal man kunne bremse med en firehjulsbremse, når man kører med en hastighed af ca. 30 km? Jamen, så langsomt kører man aldrig. Du forbarmende. Har de virkelig kørt automobil før i tiden? Ja, det har jeg. Har de aldrig fået nogen bøder? Jo, en. Nå, hvad har de så lavet? Jeg havde glemt at tænde min cykellygte. De er ikke særlig stiv i teorien, hva'? Jeg er jo også en ældre mand. De må da vide noget, når de har været taxachauffør. Ja, noget hænger der jo altid ved. Nå. Hvad skal de først og fremmest undersøge, når de sætter vognen i gang? Om uret er slået ned. De er stadig ikke heldige. Hvad skal de altid have på dem, når de kører automobil? Hæfte, plaster, gassebind og byttepenge. De skal først og fremmest have deres kørekort hos dem. Jo, men det har jeg jo ikke fået endnu. Nej, men det kan de også tage og kigge i vejviserne efter. Ja, hør, det kan de ikke være bekendt. Tag og spørg en gang til. De ved overhovedet ingenting. Nej, men jeg kan da gætte mig til meget. Så, ja, hvis de kan gætte, hvor gammel jeg er, så skal de få deres kørekort. Jamen se, det kan jeg godt. De er sådan en 46 år. Ja, det er jo rigtigt. Hvordan regner de det ud? Jo, jeg har en bror på 23, og han er kun halv idiot.